Jeg vil fortælle om den kolde krig. Først vil jeg starte med at redegøre for årsagerne til krigen, og så vil jeg analysere Trumans rolle i starten af den kolde krig, og til sidst vil jeg så vurdere, hvorfor krigen sluttede. Og hvad udløste den kolde krig? Det, der udløste den, det var, at efter 2. verdenskrig, der var spændingsniveauet så højt mellem de kapitalistiske og kommunistiske lande. Tyskland havde for eksempel tabt krigen, og de var derfor ikke længere stormagt. Så de 3 stormagter var nu USA, Storbritannien og Sovjetunionen. De 3 lande, de skulle nu finde ud af, eller finde en løsning på, hvordan freden den skulle udformes. USA var dem, der kom stærkest ud af krigen og havde den højeste levestandard. Hvor Sovjetunionen derimod, krigen havde svækket dem ret hårdt økonomisk. Derfor samarbejdet mellem landene var ret besværligt gjort på grund af deres forskelligheder, så der var mange uoverensstemmelser. Så man kan sige, at den kolde krig primært var en konflikt om kontrollen over Europa og senere over resten af verden. Og hvorfor holdt Truman så sin tale til kongressen, og hvilken betydning fik den? Tyrkiet var under stort pres fra Sovjetunionen. Og Grækenland efter mange års undertrykkelse var ret hårdt svækket økonomisk, og det samme var deres hær. Så derfor havde Grækenland også svært ved at gøre modstand mod undertrykkelse. Hidtil så havde Storbritannien støttet Grækenland økonomisk, men under den græske borgerkrig så havde briterne heller ikke længere økonomien til det. Så de bad derfor den amerikanske regering om hjælp. Hvilket så gjorde, at Harry S. Truman, som var præsident på det tidspunkt, han formulerede en tale til den amerikanske kongres. Og i den tale, der lægger han blandt andet vægt på, at USA's udenrigspolitik jo går ud på, at man hjælper de frie nationer. Og det vil jo så sige, at hvis Grækenland mister sit selvstyre, kan det også ende med at gå ud over Tyrkiet. Og i sidste ende kan det så ende med at gå ud over resten af Europa, hvilket vil komme til at påvirke den amerikanske økonomi, da mange af deres handler foregår med de europæiske lande. Kongressen de efterkom så Trumans tale, og de bevilgede faktisk $400 millioner til at styrke militæret og regeringerne økonomisk i de 2 lande. Så Truman-doktrinen var faktisk med til, at USA de ændrede sin udenrigspolitik til, at alle konflikter i verden, det også er en potentiel trussel til USA, eller mod USA's sikkerhed, og derfor så er deres indblanding nødvendig. Hvordan og hvorfor sluttede den kolde krig? Altså man kan sige, at begyndelsen på krigens afslutning startede omkring samtidig som Berlinmurens fald, hvilket var den 9. november 1989, og havde så sit endelige i 1991, efter at det sovjetiske kommunistiske styre det brød sammen. Spændingsniveauet mellem USA og Sovjetunionen var på sit højeste i 1983, og der var mange atomtrusler frem og tilbage mellem de 2 lande, hvilket vil sige, at der faktisk var tæt på at blive en atomkrig. Præsident Ronald Reagan han tog en beslutning med sit stjernekrigsprojekt, som var det hidtil dyreste i historien, og projektet gik ud på, at USA de ville placere våben i rummet, som var stærke nok til at ødelægge de sovjetiske militærdoktriner. Og der er delte meninger om krigens afslutning. Men ifølge Uffe Ellemann-Jensen, så var det stjernekrigsprojektet, der gjorde Sovjetunionen nervøse, hvilket så fik Sovjetunionens leder Gorbatjov til at ville indgå en afspændingsaftale, da han vidste, at de ikke havde ressourcerne eller økonomien til at gøre modstand mod sådan et projekt. Og man kan så sige, at det muligvis var dette, som medvirkede til, at krigen faktisk sluttede så fredeligt, som den gjorde. Gorbatjov forsøgte senere at
at reformere det kommunistiske parti i Rusland, men forgæves. Og i februar 1990 så måtte partiet så opgive deres 73-årige gamle monopol på statsmagten. Og et år efter, der erklærede Republikken Rusland sig så afhængig af Sovjetunionen. Og det samme gjorde en række andre lande, hvilket blev den kolde krigs endeligt. Og min konklusion, der har jeg nu fundet ud af, at den kolde krigs begyndelse, det var en effekt af de mange uenigheder, der var mellem landene om, hvordan freden skulle udformes. Det endte jo med en meget stor anspændthed mellem landene, hvilket også til sidst resulterede i en atomkrigstrussel mellem USA og Sovjetunionen. Og inden truslerne, der har jeg fundet ud af, at Truman-doktrinen havde en ret stor betydning, fordi det var med til at ændre USA's udenrigspolitik. Deres tankegang ændredes fra kun at ville involvere sig i sig selv til at involvere sig i andre nationer. Så man kan sige, at hvis Truman ikke havde holdt den tale, og USA ikke havde involveret sig i Grækenland og Tyrkiet, så havde vi muligvis ikke haft det frie samfund, som vi har i dag. Efter det så kom atomtruslerne mellem den amerikanske præsident Reagan og Sovjetunions leder Gorbachev. Hvis man igen ud fra interviewet med Uffe Ellemann, så var præsidentens hensigt at gøre Sovjetunionen bange med sit stjernekrigsprojekt. Og selvom mange var imod projektet, og hans projekt var en stor risiko, så må man konkludere, at det lykkedes efter at Gorbachev jo kom med et afspændingsforslag. Så hvis Reagan ikke havde fundet på stjernekrigsprojektet, så kunne det muligvis være udbrudt en atomkrig, som kunne have endt med at forårsage verdensundergang.